Vi er gruppe 7, bestående af Sana, Sofie, Vilas og Louise. Vi vil gerne snakke om død is. På den her figur ser vi dødslandskabet i dets 3 stadier. I det første stadie, nemlig her på figur A, er det sedimentholdige is stadig sammenhængende og bevægelsen er standset. Her bliver isen smeltet ujævnt, og der dannes stejle isklinter. I det andet stadie, på figur B her, er isen så død. Smeltevandet fra den smeltede is søger gennem sprækker og spalter i isen, som så bliver undermineret. Og under isen løber smeltevandet, og her dannes der et netværk af tunneler. Og i det tredje og sidste stadie, figur C, er der blevet dannet et småbakket landskab, som er et resultat af jordflydningen fra isklinter. Dødislandskab er et småbakket morænelandskab med talrige afløbsløse lavninger, der fremtræder som søer eller moser. I Danmark findes der dødislandskaber mange steder. Større sammenhængende områder findes på Fyn og i Nord- og Midtsjælland. Dødislandskaber opstår ved aflejring af ler, sand, grus og sten ovenpå og imellem dødis eller strangeret is, altså den del af en smeltende gletsjer, som ikke længere er i bevægelse. Jordmasserne på isoverfladen stammer fra et bånd af urenheder og smudsbånd inde i isen. De kan også være ført op langs brudflader i isen, fordi den bagvedliggende is har skubbet til randisen. Det nu frie smeltede materiale er vandmættet og glider som flydejord ned over isoverfladen. Dødis det er en landskabsform, som kan ses mange steder i Danmark. På kortet, som vi kan se her, kan vi herude til højre se en oversigt over, hvad de forskellige farver og de forskellige former betyder på kortet. Og der kan vi så også gå ind og aflæse, at dødislandskaber eller dødisrelief, som det også hedder, er markeret med de her røde cirkler. Af det så er det så tydeligt at se, at der findes dødislandskaber over det meste af Danmark, dog lige med undtagelse af Vestjylland, som er et område, der går fra hovedopholdslinjen, som er her, og så ud mod Vesterhavet. Det er egentlig ret hurtigt og nemt at forklare, hvorfor dødislandskabet ikke er til at se her. Grunden det er helt simpelt, at for at der kan forekomme dødislandskab, skal landskabet være dækket af is. Og de landskabsformer, vi har i Danmark i dag, er et resultat af de processer, der er sket under isen, i isen, ved randen af isen og foran isen under istiden. Og isen under sidste istid, nemlig Weißelistiden, gik kun til hovedopholdslinjen, som var her. Og det kan så også ses på kortet ved, at de røde cirkler ikke er nogen steder i det gullige område her. Men fordi isen under Weißelistiden dækkede resten af Danmark, kan dødislandskab godt findes her. På kortet her, der fremstår det tydeligt, at dødisrelief forekommer i klynger. For eksempel kan man se her vest for Odense i det her område her, og i løsningen mellem Horsens og Vejle ligger der en klynge her, og så også i Nordsjælland ligger der en stor gruppe af dødishuller her. Syd for Limfjorden, heroppe mellem Skive og Vinderup, der er et område her, hvor nogle af Danmarks største dødishuller findes. De kan ses i form af Flynder Sø, som har et overfladeareal på 418 hektar, og så også i form af Stubergård Sø, som har et overfladeareal på 150 hektar. Der er også et område på 45 kvadratmeter ved Skjoldenæsholm på Midtsjælland, som ligger her, som tæller i alt 900 dødishuller, mens det samlede antal dødishuller i hele Danmark formentlig er over 10.000. Generelt er det danske landskab formet af gletsjere fra istiden, smeltevand og afrundet af det hav, som er skyllet ind over landet, da isen smeltede. Man kan så ikke bruge de her huller til særlig meget, da det typisk bare er vand og mudder, der ligger nede i det. Derfor er det heller ikke landbrugsegnet, på grund af, at det er så, hvor det er ujævnt. Man kan heller ikke bygge veje eller bygninger på det, fordi underlaget er så blødt. Så hvis man skal noget ud af arealet, bliver man nødt til at grave det hele op og fylde det med noget mere stabilt, som f.eks. noget grusmateriale af en art. Her er en lille tegning over, hvordan et dødishul det foregår. Her kan vi se dødisen, som ligger. Den er faldet af gletsjeren, og herovre på tegning B kan vi se, at det ligesom nedgraver sig i jorden. Derefter smelter det, og vandet det bliver så her på tegning D skubbet op til den her lille sø, eller det lille mudderhul, som vi kender.